Med glitrende eftertænksom klaver i baggrunden falder vi ind i det samtidige stykke af Mads Chang Olsen, Jeg lukker mine øjne, som har en reminiscens af filmmusik. I dag skal det handle om Chang Olsens stykke samt stykket Waldeinsamkeit af Frederik Zeuthen, der lige så vel er et værk med få år på banen. Velkommen tilbage om musikken med Ensemble Pluma. Mit navn er Markus Nygaard Pedersen, kendt med i musikvidenskab, og jeg har været en guide på denne musikalske rejse igennem den forunderlige verden af klassisk musik. Vi vil altså som sagt i den her video dykke ned i stykkerne, deres virkemidler og opbygning, og skal vi høre mere om de to nu levende komponister. Det kan kun blive godt. Mads Chang Olsen er studerende ved det jyske musikkonservatorium i Aarhus, hvor han studerer komposition. Han har skrevet stykket Jeg lukker mine øjne specielt til Ensemble Pluma. Jeg nævnte i videoens intro, at stykket virkede som filmmusik, men jeg vil mest bruge den analogi for at kunne forklare stykket bedre, da filmmusik ofte har en markant anden opbygningskarakter end klassisk musik af f.eks. Mozart og Beethoven. For at kunne forklare det her bedre vil jeg bruge to begreber, intentionelt og extensionelt. Puha, det lyder fint, tænker du nok, og det gør det også, men det er faktisk lige til at overkomme, hvad det går ud på. Brugen af de her begreber er oftest brugt til at lave en afgrænsning mellem klassisk musik, altså vestlig kompositionsmusik, og populær musik som pop, rock, rap osv. Forskeren, der kom op med det her begreb, hed Andrew Chester. Intentionelt knytter sig til klassisk kompositionsmusik. I vestlig kompositionsmusik udvikles temaer og motiver over tid i en mere og mere kompleks struktur med stor orden, hvor intet element kan fjernes. Der er altså et fokus på den horisontale udvikling. Det er det, man kalder extensionelt. Okay, hvad så intentionelt? I populærmusik er det nemlig det, vi nemlig oplever som intentionelt, hvor der er et fokus på udvikling på mikroplan. Den er præget af repetitive figurer og harmonik, hvor der varieres med korte, melodiske og rytmiske motiver, også kaldet riffs. De fleste rap-sange i dag er bygget op om et groove og en harmonik, der bliver gentaget igen og igen i sangen. Der er altså nærmest ingen horisontal udvikling, men selve klangen og hvordan disse akkorde spilles ændrer sig i løbet af sangen på mikrostadier. Det er altså intentionelt, da udviklingen sker indefra. Det er altså i modsætning til vestlig kompositionsmusik ikke en strukturel ændring, og kan ikke gengives med noder, da det handler meget mere om sound, altså hvordan noget klinger. Men hvad skal vi så bruge alt det her til? Jo, det er fordi filmmusik kraftigt bygger på vestlig kompositionsmusik, men grundet filmmediet, hvor man nogle gange er afhængig af, hvordan noget bliver klippet, kræver det, at det har en mere statisk karakter, hvor det udvikler et motiv til mange forskellige klangudtryk, da det ofte skal bruges til flere forskellige scener, alt sammen for at understrege filmens budskab. Så selvom musikken udvikler sig over tid og nærmest altid er nedskrevet, så er der et fokus på det intentionelle i musikken, når det kommer til filmmusik. Det er oftere riffbaseret med repetitive elementer, men hvor der ofte er en stor klanglig udvikling. Et klassisk eksempel er Hans Zimmers musik fra film som Interstellar og Inception. Men lad os komme til Jeg lukker mine øjne. Chang Olsen siger selv derom. Jeg lukker mine øjne er et stykke, der på fødselslaget banal maner forholder sig kritisk til moderne kunstmusik og kulturen bag. Dels skal værket op med, at man på forhånd skal være musikkender eller meget belæst for at forstå musikkens fulde potentiale, som man ofte skal med den intellektuelle kunstmusik. Værkets titel blot en opfordring til lytteren om at bruge ørerne og ikke så meget øjnene og hjernen, når musikken indtages. Stykket er baseret på få harmoniske og riffbaserede motiver, som bliver gentaget, men udvikler sig klangligt. Det er altså et klangunivers, som vi skal træde ind i. Og det kommer allerede med klaverets harpeagtige glissandoer, og de toner, der spilles her, giver allerede stykket stemning. I den akkord, der her blev spillet i baggrunden, er der tre yderst vigtige toner. Det er det, man kalder en sus2-akkord, og den er gemt i den her akkord, vi hørte lige før. Det er en ofte brugt pop-akkord, og elsket for sin sødme og åbenhed. De her toner er også med i stykkets begyndelse med et lille motiv fra klaveret. Senere optræder de samme toner i hornets tema. Kort bagefter kommer der et tema fra trompetens side, hvor de igen bruger de samme toner. Grundlæggende så bliver de her toner i mange af akkorderne i satsen. Det virker nærmest som et akkordmæssigt orgelpunkt. Et sted, hvor det bliver holdt, er ved det harmoniske motiv ved strygerne her.
Igen oplever vi en såkaldt melankolsk sødme, og det ser på grund af akkorderne. I den ene akkord er der også et såkaldt sammenstød mellem to toner. Men det lyder utrolig godt i sammenhængen. Stykket er ellers karakteriseret ved akkordbrydninger, altså arpeggioer, som vi allerede har hørt ved klaveret, men også mere eksplosivt ved strygerne, der giver den her store, dramatiske effekt. Alt det her hjælper med at skabe intensitet i stykket, der nærmere konstant bygger op til større og større proportioner. Det er kun slutningen som undtagelse, hvor orkestret kort forsvinder, inden klaveret igen sætter ind for at bygge op til et pludseligt stop. Det lader magien fra stykket hænge i luften, hvor man sidder tilbage berørt af det her magiske, klanglige univers. Med de her ambivalente, lyriske toner går vi nu i skovensomhedens fodspor med Zeuthens værk Wald Einsamkeit. Zeuthen studerede komposition ved det Jyske Konservatorium i Aarhus, men startede i sin tid på guitar og mange år med jazz. Igennem Copenhagen Phil og operainstruktør og komponist Bo Holten blev han introduceret for den klassiske musiks verden, som han i dag stadig udforsker. I Zeuthens værker arbejdes der ofte med kontrastprægede materiale og et lyrisk, ambivalent, harmonisk sprog, som lytteren følelsesmæssigt kan tilslutte sig. Desuden finder han ofte stor inspiration i blandet teksturer og atmosfære fra forskellige visuelle indtryk, som billeder eller malerier. For at kunne forstå stykket bedre, må vi først forstå titlen med det tyske ord Wald Einsamkeit. Skovensomhed løst oversat. På mange måder er det et ord, man ikke rigtig kan oversætte, lidt ligesom hygge, da det er mere end en stemning eller en ting. Det er et ord særegen for tysk, og det stammer fra den kristne religion og især munke, der drog ud i skoven for at opleve en askese, hvor man var væk fra byens pulserende liv. Det er altså ikke kun det reelle i at være ensom, det er decideret et tilvalg at være det, og en sjælelig rejse. Under romantikken blev det et nøglebegreb i den tyske litteratur og kunst, da det var et begreb for oplevelsen af naturens sjæl. Den store romantiske digter Eichendorff, der især er kendt for sine naturdigte, stiller skovens tidsløse idyl over for menneskets forgængelighed i flere af sine digte, der faktisk også er sat til toner af Franz Schubert. Et kendt eksempel fra den tyske litteratur, som vi alle kender, er Hänsel und Gretchen, Hans og Grete og så Rotkäppchen, den lille rødhætte. Her optræder skoven som mytisk, mystisk, farfuld, magisk og overgangen til en ny tid. Wald Einsamkeit handler altså ikke kun om ensomhed i skoven, men om en større sjælelig rejse og tilstand. Selve stykket prøver at indkapsle alt dette. Zeuthen siger selv om stykket. Skovens stemninger og atmosfære er selv sagt mangeartet, og i denne komposition har jeg i høj grad valgt at lade mig inspirere af den lyse og lette side af skoven, frem for den eksempelvis dunkle og tætte. Derfor er musikken ofte spredt af tynde og transparente klange, hvis indbyrdes overgange ofte er flydende og transformerende. Stykket kan deles op i tre dele, da der mellem hver del er en kort pause, en generalpause. De tre dele er på mange måder tre sider af samme mønt. Altså hvis en mønt nu har tre sider, men nu er jeg ikke så god til at tælle, kan du høre. Det er altså ikke en overvindelse af noget bestemt, men ligesom begrebets betydning, så er det en tilstand og en anerkendelse af at forblive i denne tilstand. Den måde, som stykket får denne klang, er igennem harmonikken og de sporadiske instrumentindsatser. Harmonisk bygger satsen på klosterakkorder, toneklynger, der ligger tæt og skaber dissonans. Groft sagt, det modsatte af velklang. Hvis akkorderne ikke ligger tæt sammen, så er der ofte intervallet en tritonus, også kendt som djævleintervallet, da det her interval var forbundet med djævlen i middelalderen. Det lyder mildest talt ikke super. Men i sammenhæng kan det lyde fantastisk. Hvis man bruger det igen og igen, som i den sats, kan man skabe en mysteriøs stemning. Noget, som man også hørte i romantikken, blandt andet med Schumanns Vogel als Prophet, hvor han også skaber denne lyriske stemning af Waldeinsamkeit med dette trick. Det sidste er de sporadiske indsatser. Det gør os usikre, da vi ikke er forberedt på noget. Igen bidrager det til stykkets særegne stemning.
Der står forskel på de to stykker, men det viser også, hvor meget ny dansk kompositionsmusik har at byde på. Fra de dramatiske, skyfrie højder i Jeg lukker mine øjne til det mystiske jordbundens ensomhed i skoven med Zeuthens Waldeinsamkeit. Begge stykker forbliver på alle måder anbefalesværdige at lytte til. Det var alt for denne gang med Bær musikken med Ensemble Plume. Som naturlig afslutning kan jeg kun anbefale at lytte til begge stykker opført af Ensemble Plume. Tak for denne gang.